Hej guys, i dag vil jeg bare lige vise jer, jeg er lige hjemme, så jeg vil bare lige vise jer, jeg har fået nogle nye ting. Jeg har fået sådan en VM-bold her, sådan en man kan kaste med, den her, den er faktisk mega sjov at lege med. Det er sådan en minibold. Jeg synes generelt bare, at den her, den er mega fed som bold. Og den her, det er bare sådan en der. Ja. Jeg ved ikke lige, om man kunne se det. Ja, men det er bare mega fedt her. Ja. Jeg vil bare lige vise jer. Vi har chokopops. Og Pringles, de er tomme. Det er bare mega hyggeligt at være heroppe. Man kan lige se.